Velkommen til Tivoli Friheden. Solen skinner, ja, og det har jo været fantastisk vejr de sidste mange uger. Ikke mindst her i Tivoli Friheden også. Enkle dage med rigtig meget regn, men det fordamper hurtigt, og på den anden side, hvis det ikke regnede, så var der heller ikke noget, blomsterne kunne drikke. Og nu har vi plantet alle bedene om, så nu er Tivoli Friheden igen smuk og sommerklar. Denne her uge er en af de sidste uger, inden vi går ind i vores højsæson og holder åben hver dag. Så ja, denne her uge byder altså kun på tre åbningsdage, fredag, lørdag og søndag. Men som altid, ja, så er der jo fed fredag, og denne her gang, så er det duoen Noah, der kommer forbi. De har løbet rekordtid på under 2 år faktisk haft et kæmpestort gennembrud, og med over 3 millioner visninger eller inde på YouTube, så har de faktisk formået sig at skabe nogle store hits. Så der er lagt op til en popfest her i Tivoli Friheden på fredag til fed fredag. Lørdag, ja, frø, trylleshow med Bjarvert, frø og kanin hilser på, en god is måske, og ellers bare muligheden for at nyde den smukke park. Søndag, ja, der skal vi til noget helt særligt. Det er søndagsballade, og denne her gang, der har vi fået lov til at invitere Shane indenfor. Shane, han kommer forbi, og det er jo ham, som kan klippe og klistre og fortælle de her fantastiske historier. Så hvis man har mod på et rigtig godt eventyr, så kig forbi Tivoli Friheden, så kommer Shane i hvert fald at hilse på. Samtidig med, så er der også sket noget helt fantastisk. Vi har nemlig åbnet billetsalget til Aarhus Festuges natkabaret. Og denne her natkabaret er ikke som de andre kabaretter. Nej, det er en rigtig fransk kabaret. Der er inde nede fra Lidoen bliver fløjet ægte Lidodamer ind, det vil sige dem med store fjerdragter og meget lidt tøj. Samtidig med er der også tricks og andet underholdning. Blandt andet kan man opleve med en coach, et fantastisk par, som kan trylle og jonglere, men meget mere om det. Men hvis man allerede nu vil sikre sig den mest perfekte plads i natkabaretten, som bliver afviklet på Hermans, ja, så er det nu, man skal gå ind enten på Tivoli Frihedens hjemmeside eller på Aarhus Festuge. Men hvorom alting er, vi ses i Tivoli Friheden